Hej, i den her lille video, der vil jeg vise, hvordan man kan lave stykvis lineære funktioner. Jeg har startet med lige at sætte gitter på, og det gør man over i den her lille menuknap her. Og der kan I se, at man kan vælge gitteret der, og man kan vælge akserne, og man trykker bare på gitteret. Og så er det det almindelige gitter, og det polære, og det isometriske, hvis man har behov for det. Nå, vi skal i gang med selve opgaven. Og det første jeg gør, det er at indtegne den funktion, der hedder fx, og jeg sætter den til at være en konstant på 3. Og jeg markerer nu med et komma, at jeg vil gerne have et interval, således at funktionen vises kun over et bestemt interval, og jeg vil gerne have, at x skal være mindre, og skal jeg lige sørge for, at x skal være mindre end minus 2. Så er det tegnet der. Jeg trykker lige enter. Man skal være opmærksom på, at hvis jeg nu igen kalder funktion f af x, så overskriver den altså det, som jeg oprindeligt havde heroppe, altså den forskrift. Så jeg er nødt til at kalde den et andet bogstav. Nu kalder jeg den i det her tilfælde for z. Jeg kunne vælge et andet bogstav, det er ligegyldigt. Z er x er lig med, og i det her tilfælde, så vælger jeg, at der skal være en hældning på. Den sætter jeg til x. Og vi vil gerne have, at den x-værdi, den starter i plus 5. Sådan der. Og så igen sætter jeg lige et interval på. Og det gør jeg ved at trykke komma, og så trykke x, og så bestemmer jeg, hvor den skal starte hen. Og i det her tilfælde, der vil jeg gerne have, at den starter, eller går ud fra minus 2. Og så sætter vi, skal lige sætte større x op til for eksempel 2. Ja, sådan der. Nu har jeg i hvert fald lavet den første del, hvor den første del af funktionen er vandret. Og så får vi en hældning på. Og jeg vil lige tilføje et tredje led, og den kalder jeg for D. Jeg kunne vælge et andet bogstav, er lig med. Og i det her tilfælde, så vælger jeg altså en negativ hældning. Og jeg sætter den til 9. Og igen indtaster jeg et interval, det gør jeg ved at sætte et komma. Trykker den x-værdi, hvor jeg ønsker, at intervallet skal starte. Og i det her tilfælde, der skal jeg jo lige have vendt. Sådan så x bliver større end 2, ellers så kommer det jo til at se lidt sjovt ud. Jamen således så har jeg fået lavet nu en stykvis lineær funktion.